Randers i modstød. Ja, hun vinder, den bliver sparket ind. Drømmestarter Randers. Odeh. Så er han ellers i gang. Det må vi sige, David Kroner. Det sidste spørgsmål inden kampen gik i gang til Thomas Berg. Har du noget, der kan overraske? De har i hvert fald en ny angriber her, som de ikke kender. Og det er Steffen Odeh. Det er hans første startplads i Randers FC. Den her nigerianske angriber. Og vi fik at vide hernede, Steffen. Så det er ikke bare en fordansning. Men flot angreb. Godt brudt af Oliver Bundgaard. Og så overlappet, der frigør muligheden for den her dribling ind i banen. Og her ser vi, når vi taler om dynamik fra Randers, hvor lækkert fodbold de også kan spille i et højt tempo. Godt overlappet af tipling giver jo det muligheden. Nordsjælland her. Og i bagerste område, hvor Frese plukker den ned med brystet. Og sparker den ind! Lynhurtigt modsvar for FC Nordsjælland, og et jab til kæben på Randers FC. Ja, vi har da før haft målrige kampe blandt de to mandskaber her. Nu er vi godt i gang. To mål på 10 minutter. Og så Frese helt uden for billedet, men når altså med på bagerste område. Nordsjælland spiller i græsset. Indlægget kommer her, Lavnborg, så ligger der løs bold, som Tibling ikke kan nå frem til. I stedet Lasse Berg. Jonsen, som høvler et godt stykke over. Giftig bold. Eller skidt Nordsjælland. Villadsen med boldtab, og så er det Odeh igen. Odeh! Kæmpe chance til Randers. Upræcis. Lige ind foran midterforsvarende. Bolden så op til Nordsjælland. Schellerup. Dårlig udspark for Karlgren. Dinkrej ind og sparke! Super redning efterfølgende fra Karlgren. Det er en rigtig, rigtig god afslutning. Flot redning her fra Karlgren. FC Midtjylland i Udsholdparken. Lad os se. Kamara. Kamara kommer på tværs. Kamara! Ny, stor, stor, unik mulighed til Randers. Max, der lynhurtigt kigger op mod Lavnborg, der strækker sig for den forlænget. Ikke offside, overhovedet ikke offside. Egentlig en god førstberøring, god andenberøring. Ud af balance selvfølgelig, da han sparker. Kan også lade den ligge til Steffen Odeh. Her. Oha, de har ikke meget respekt for Dudu. Keeperen fra Nordsjælland, der heller ikke får den her bold i hvert fald langt væk. Ej. Stor mulighed igen til Randers. Det er meget sjovt at se Steffen Odeh, der står over bagerst i feltet. Prøver sådan at signalere, men må heller ikke signalere for meget. Det inden sparket bliver taget her, det er et godt spark. Det lægger de ikke skjult på, jyderne. Spiller også sin godt fjerde kamp efter skiftet fra Werder Bremens reserver. Tipling indlæg, der masser af folk! Og så var han der! El Hadji Kamara! Ja, Dudu var, han var der i hvert fald ikke. Kammerater hætter fra 2-3 meters afstand. Men et dejligt indlæg fra Tibling. Og på venstre poten her, en af sko. Den her sejler helt ind, langt ind i det lille felt. Og Dudu står og har truffet et forkert valg. Han bakker og bakker og bakker ind i målet. Nem scoring. Flot scoring for Randers. Og Dudu indtil videre med problemer med de høje bolde. Her kommer han godt ind igen, og det er 3-1. Det er nok en gang Odeh. Ja, der er ingen flag op. Så selvfølgelig lige ses igen, men jeg skal da love for, at han træder ind på scenen her, Odeh. Som, ja, jeg kan godt lide Thomas Berg noget for det sagt, lige inden kick-off, at FC Nordsjælland, de har ikke forberedt sig på ham her. Nu har scoret 2. Men spørgsmålet er, jeg tror nu ikke, han er offside, men det, der er nogle folk, der er dygtige til at finde ud af en også heroppe. Han er lånt i belgiske Genk. Bare for højre fra FC Nordsjælland. Den rejser ind lidt tilfældigt foran mål, Karlgren. Må lave en refleksparade. Tibling skal kunne gøre det bedre her.
i morgen. For Silkeborg tiden. Åh, stor Randers-fejl, og så er der reducering! At Dinkra, det er en første halvleg med fejl på fejl. Og masser af scoringer. Ja, så for Marksen. Så har man set det med. Nordsland, det er jo bare en primitiv bold, som Marksen så behandler helt forfærdeligt. Det er for ambitiøs ved at have den tilbage til Karlgren. Den er så hurtig. Vi har været inde på farten fra kanterne. Åh, det er godt spil. Det er stærkt, det der O'Day! Det er jo lige før, selvom vi sidder her gratis, man har lyst til at betale for at komme ind og se den kamp her. Det tror jeg gerne, du må. Søren Pedersen er nedenunder. Jeg tror godt, du må gå ned og lægge nogle 100 kroner. Jamen, hvor er det vildt. Ja, det er fedt. Det er virkelig fedt med så mange chancer og mål. Tykusen heller ikke langsom. Klyster ind i banen. Han sparer! Dudu skal krediteres for en god redning her. Ja, det skal han. Men masser af plads til Klyster, så kan man lige så godt spark. Og det er virkelig et hårdt spark placeret. Men Dudu har læst den. Han er på vej derover og har altså nogle lange arme her. Altså i hele Europa. Oha! Okay, når vi som Mistrati begynder at hætte fra 14 meter, så går det meget godt, ikke? For manden her. Og så Anders mulighed for kontra. Og der er noget at løbe på. O'Doy. Der kommer han ind og scorer næsten til 4-2. Det er en suveræn redning af Dudu. Ej, hvor er det en vanvittig redning. Nu har været efter Dudu i første leg. Hvor har han været? Man of the match, var jeg lige ved at sige. Han holder jo i den grad Nordsland ind i kampen. Men det er nemt for O'Day her at vandre forbi. Men han afslutter så fint, O'Day. Han vil bare ligge den ude ved stolpen. Og så kommer der altså en kæmpe målmand i spigat. Og den er meget, meget marginal forbi, den der. O'Day troede, han havde scoret sit hat-trick. Kæmpe jubel og forløsning i Randers.